På Dalum-skorstenerne. Kan du se den der? Hvor er den? Den gemmer sig bag træerne. Hvor er den? Nå, den er lige der. Jeg kan se den. Den gemmer sig bag træerne. Det var den. Gråskorsten. Dalum-gråskorsten. Ja. Kan du se den? Ej, skal vi ikke hente de andre? Prøv at se. Det er også de der to med mange farver på. Skal vi kigge på den? Se, der er store turbiner også. Ja. Skal vi komme tæt på dem? Ej, hvor er de flotte og store. Wow. Wow. Alex, kom vi kan kigge derfra. Store turbiner også. Kan du se? Store røde turbiner. Ja. Wow. Store Dalum-skorstener. Skal vi hen til nummer 3? Ja. Og så er vi på Dalum-skorsten nummer 3. Desværre, man kan ikke komme tæt på den. Alex, vi skal herover. Kom. Kom. Så kan vi komme op på broen og komme tæt på skorstenen. Skal vi prøve det? Ja. Okay. Så skal vi op på broen. Så mor er lidt bange af broen. Så vi skal ikke op på broen. Men vi kan godt komme forbi her og kigge lidt rundt. Ej, den er lige der. Den er også grå. Ligesom den anden skorsten. Kan du se? Man kan godt se den herfra. Wow. Og så man kan godt se turbinerne også. Wow. Ja, den er der. Wow. Ja, den er stor. Stor.